Sådan der, så fik vi også ud med. Okay, så jeg kommer lige til at forklare hurtigt om, hvordan, hvordan det her kommer til at foregå. Vi kommer til at snakke med Max Rytter, og hans, hvordan han er, hvad er det gået fra en ukendt spiller til at komme på et top 15 hold i Danmark. Så kommer vi til at snakke om hele hans rejse igennem der, og hvad er det, vi kommer ikke, der er ikke nogen notifikationer på, så follows og sådan noget, der kommer ikke til at være lyd, så der kommer til at være ren fokus på det her. Så, lad os da bare starte med starten. Så hvordan startede interessen for dig, både altså for CSGO, både at spille, men også at sådan følge den danske professionelle scene? Ja, så jeg er lidt i tvivl om helt præcis, hvornår interessen startede. Jeg har siddet og gamet hele mit liv. Første gang, jeg sad og gamet, det var tilbage i børnehaven, hvor jeg sad og spillede Diablo 2, hvor jeg snakkede med en pædagog omkring, at nu var jeg kommet til Stonyfield og alt muligt. Og så senere hen, så jeg sad og spillede Counter-Strike med min storebror. Så det første, jeg egentlig husker, da jeg spillede Counter-Strike, det er mig, der på vej i bade, hvor vi havde badekar dengang tilbage, da jeg boede der. Og så satte jeg mig lige nøgen på en stol og spillede Counter-Strike med min storebror, hvor jeg følte, at det var egentlig meget sjovt. Og så gik jeg i bad, og så har jeg spillet Counter-Strike sådan on and off igennem både folkeskolen og gymnasiet, og ja, nu efter gymnasiet. Yes. Ja, du kan bare snakke færdig. Ja. Og så tror jeg, så jo, altså jo bedre man blev, og sådan, så begyndte man også at finde ud af, at der faktisk var en Counter-Strike-scene inden for, ja, inden for, eller der var en scene inden for Counter-Strike, og så begyndte jeg også bare at følge den lidt. Yes, okay. Så da du så blev samlet op af dit første hold, hvordan følte du så, at den oplevelse var? Altså, var det ligesom der, du fik blod på tanden for competitive CSGO? Egentlig havde jeg aldrig rigtig troet, at jeg skulle spille hold CS, fordi det var noget, jeg begyndte at tænke lidt over, efter jeg blev student. Der sad jeg, der er en lidt lang baghistorie med, at jeg sad derhjemme, og havde sindssygt mange smerter på grund af noget, der havde ledegigt. Så jeg kunne ligesom ikke have et sabbatår, hvor jeg var ude at rejse, eller tage på arbejde, altså tjene nogle penge og sådan noget, fordi jeg var ham, der tog smertestillende, og så kunne jeg sætte mig op på en computer, og så det var så det, jeg kunne arbejde med i den periode. Det skal så sige, at jeg er ikke ondt med den dag i dag, hvis der er nogen, der er nysgerrig omkring det, der har haft det fint over et år, snart 2 år. Men ja, så det var først der, lige i den sommerferie efter jeg blev student, jeg begyndte at tænke på competitive Counter-Strike. Og der faktisk, det var meget sjovt, der mødte jeg jo dig, og så en, der hed Mala, i en facepuck, hvor vi så spillede mod, det har været BlameF, og så hans gode venner Mind. Derinde blev med først på rigtig stor. Hvor I stod og snakkede til, at dem her kan vi overhovedet ikke vinde over. Og så sad vi og joke lidt og spillede mod dem, og det gik rigtig godt, og vi blev gode venner. Og så jeg dig spille noget hold Counter-Strike, og kiggede på det og tænkte, alle de flashes der, det skal jeg ikke være en del af. Men Male, han fik mig sgu overtalt, og så begyndte jeg at lave projekt med ham og ja, nogle andre gutter, som vi dengang kaldte for Foot til at starte med. Og så stak det af derfra. Yes. Og så kom dig og så Footfoot ind under orken, der hedder Exoplan. Så bare lige hurtigt, hvad roster startede I med, og hvordan udviklede den sig så? Hvilke udfordringer havde I undervejs også, mens I spillede der? Da jeg mindes, at da vi kom ind under Exoplan, der hed det mig, Mala, Magnet, Fredens og Rydex. Og jeg synes, at der var nogle spillere, der udviklede sig mere end andre på det roster. Og så altså, alle prøvede at arbejde på at udvikle sig, men så var der var både nogle personlige problemer, der gjorde, at for eksempel Magnet, han ikke lige kunne spille videre, og vi så skulle finde nye spillere. Og så, ja, så var der personlige problemer hos andre. Sådan. Så der var lidt forskelligt, hvem der udviklede sig, og hvem der stadig havde lyst til at spille Counter-Strike efter det. Fordi prioriteterne ændrede sig stille og roligt. Men jeg synes, der kan jo snakke specifikt for mig selv omkring, at der lærte jeg sindssygt meget. For der lærte jeg alt det helt, helt basiske inden for hold CS. Og ja, det var altså, ja, det krøder med, at jeg altid har været stærk inden for aiming-delen af Counter-Strike, så begyndte stille og roligt at tage fart. Derfra i hvert fald. Ja, og så I startede på jer 5, og det ændrede sig ikke rigtigt under exoplan-forløbet, eller du sagde, Magnet han røg ud, og så ja, hvilke andre spillere var ellers ind over det projekt?
Jeg tror kun, det nåede at være Raven også inden, altså sådan officielt, der kom ind efter Magnet. Okay, en. Og så sad vi jo og prøvede med alle mulige hister her, hvor det ikke helt blev til noget. Og så var vi tæt på at hive Swaff ind, kan jeg også huske. Jeg kan ikke huske, om vi faktisk nåede at hive ham helt ind og så spille med os i så officielt, eller om man bare var... Altså, vi sad og pranket med ham og havde det hyggeligt. Yes. Men altså, ja, så projektet, der døde lidt ud i september 2018. Okay, så har I så spillet en del Dust 2 Opens, dengang de holdt det, og så kan jeg huske, at I vandt en Dust Open 2 Cup, og Ja. hvem var det, der var på det roster, da I vandt der? Oh, det var god gamle der stod åben. Det var faktisk med FootFoot. Vi har så faktisk dengang var i snak med en organisation, der hed Exoplan, og vi har slet... Nej, kan da lige få lov til at prøve at kigge med. Vi havde ingen forventninger. Altså, vi har lige haft en okay der stod åben, hvor vi havde kommet til... Ja, jeg tror faktisk, det var finalen, hvor vi tabte til ja, Pultef. Hvorefter vi har slået Atlanto i semifinalen, som ja, dengang, det var de der, der var Puat Disco og Hanshi og sådan nogle. Fredo. Ja. De der. Så faktisk, ja, jeg kan godt se med, og de skulle egentlig bare se med. Det var ikke, fordi de havde forventningen om at vinde eller noget. Og så af en eller anden årsag, på en eller anden måde, så endte vi med at vinde, hvor vi så fik vores revanche mod Pultef i finalen. Og slog min gode ven, Ronik. Som Ja, jeg stadig mobber ham med nogle gange den dag i dag. ham kommer vi til at snakke mere om senere. Så hvad hedder det? Inden den turnering, der snakker jeg lidt om snakker du lidt om forventningerne, og det var meget, at vi bare ville være med for at være med, og så tage med det, hvad I kunne ud fra det. Jeg tror på sådan en der forventning er jo, at man laver lidt opsæt, så viser noget potentiale. I specielt når man har en opkommende organisation, der så har kigget med. Og det var altså min første organisation, og jeg synes, det var meget spændende det hele. Kendte jeg jo ikke, at det nåede til dengang. Yes. Ja, og som du sagde, så vandt I over Pulse i finalen. Så havde I et bootcamp under Exoplan. Det var vel din første rigtige bootcamp. Så Ja. hvordan var din første oplevelse med bootcamp? Var det effektivt? Var det ringe? Blev der forventningsafstemt? Blev der hvad? Ja. Jeg Før tror det under og efter. Lad os sige det før under og efter. Hvordan var det den oplevelse? altså, jeg tror før, da han bare tænkte, jamen, nu kommer det over, så får vi fedt om livet af det hele sammen hurtigt, og så skal det nok gå. Altså, der alt det der planlægning, man har jo god tid til at planlægge, når man er derovre alle fem. Ej, det har man så ikke. Det er nok noget, man skal have styr på hjemmefra, fandt vi så ud af. Det var ikke den mest effektive bootcamp, der blev sovet lidt for længe, og der blev spillet lidt for mange facetpucks om natten, tror jeg. Og nogle dage, det har vi så aftalt på, det har vi faktisk aftalt på forhånd, der skal vi lige også drikke nogle øl med nogle kammerater der fra Odense, sammen med Fredens. Det var til sidst på bootcampen. Men det var ikke super effektivt, men jeg synes, den var pissehyggelig. Og det var, hvad siger man, ja, altså det var en god måde at finde ud af, hvordan bootcamps ikke skal køre måske i fremtiden. Så det er sådan fint nok at have det som eksempel, så man kan forberede sig bedre til de næste bootcamps, når man kommer lidt længere op i niveau. Ja, det ja, så der blev ikke helt overholdt aftaler, og der var ikke rigtig nogen plan med det, så I aftalte egentlig bare, at I var fem mand, der skulle mødes op, og så tage den derfra, agtigt. Ja, det er i hvert fald det, jeg erindrer. Ja, yes, og så tog I så til et enkelt LAN under Exoplan også, som var HK-LAN. Og Ja. hvad var forventningerne? Hvad endte resultatet med at være? Og var der nogle ups and downs undervejs? Jeg fortæl lidt om det forløb. Ja, altså... Jamen, gruppespillet, det blev, jeg kan mindst, det blev delt... Jeg kan ikke huske, hvor mange hold der var med, men det blev delt op i to store gruppespil. Og der husker, vi kom i gruppen med Eastern Wizards, det der med Tomse og dem. Ja. Og så var der også en mixhold, der var, jeg tror, det var Coronas og Lilia Manx og sådan nogle. Ja. Og hvad hedder Sypath. Jeg ved faktisk ikke, om Lilia var med der. Men så der var nogle, dengang i hvert fald nogle mixhold, jeg tænkte, okay, det kommer til at blive tough at slå, fordi de er bare dygtigere spillere end os, på papiret i hvert fald. Og så sad vi og tænkte, at Eastern Wizards var et hold, som på daværende tidspunkt var lidt bedre end os, så det kunne være sjovt at prøve at slå dem. Og det fik vi så gjort, hvilket vi var sindssygt glade for. Jeg tror, at vi slog dem meget komfortabelt på Nuke, så vidt jeg husker. Og så tænkte vi, at okay, vi har ikke prækket så meget Nuke, men vi var bare, hvem vil det gode på den, følte vi.
Vi skulle bare spille Nuke, da vi røg videre fra det gruppespil. Efter vi har vundet alle kampe undtagen mod Sypath og Manx og dem. Ja. Så skal vi mod... Det er faktisk en Mikros mixhold. Det er sjovt, alle de nyere holdkammerater, jeg har, dem spiller jeg på det lag. Mikros mixhold med Madboy og Sadie og sådan. Og så skal vi også bare ud på Nuke, tænkte vi. Det skulle I da. Og kæft, mand. Nej, vi blev godt nok slagtet der, og så var vi ude. Og det var, der var vi lidt skuffet, fordi vi tænkte, at vi kan skyde alt ud. Der er ikke nogen, der er farlige for os på Nuke, fordi vi har været helt op at køre efter det game der. Og så, der var jo nogle ups and downs til, at vi vandt over et hold, som var, faktisk var et hold, der var bedre end os på papiret. Men så der tror jeg også, jeg ved ikke, om vi fik storhedsvandvid, eller noget, men vi tænkte, dem her kan vi sagtens slå på Nuke. Og så gik det bare overhovedet ikke godt. Men alt i alt, synes jeg, det var en fed oplevelse, sådan første lag, når man mødte rigtig mange folk, man ikke havde mødt endnu. Ja. Så med den nyere navn på den danske Counter-Strike-scene dengang. Ja, det var også en god erfaring at få sig. Så nævnte du Malla et par gange, og han var så den første caller, du så spillede under. Og ja. Hvad var så dit første indtryk af ham, udover, altså, hvordan var, når du mødte os på Faceit, ikke, og vi snakkede sammen undervejs, og så... og så fik du så et nyt indtryk af ham, da du så startede på hold og spillede med ham under FootFoot. Og hvad var så dit første indtryk af ham, og hvordan ændrede dit syn af ham, dit syn på ham så over tid? Man kan jo sige, altså hvis man tager mente det niveau, der var på, og at altså, jeg intet holderfaring havde, så synes jeg faktisk, at dengang det var pissefedt at spille med ham, og han var super god til at have fokus på mig, og hvordan jeg skulle lære med ting, og altså efter praxet og se demoer med mig, og lære ting, hister her. Så nogle gange, så kunne han, så kunne han godt råbe lidt, og være frustreret over ting, han man nok ikke skal være frustreret over i Counter-Strike, men det kan være mange årsager til, det tror jeg egentlig ikke var så decideret alt med Counter-Strike at gøre, det skete, men jeg synes faktisk, han er stadig en rigtig god ven for mig, og jeg synes faktisk, vi gjorde det rigtig godt med ham som caller dengang, når vi spillede med ham, og han gjorde rigtig mange ting, som en caller nu gør, som man først lærer lidt senere, alle de der små ting med at schedule kampe og sådan, det tænker man ikke over, når man egentlig bare sidder og skal spille. Eller det gjorde jeg i hvert fald ikke dengang. Der røg lidt over hovedet på mig. Ja. Så han var ikke med i slutningen af Exoplan, og man kunne også lidt sige, at efter han ikke var med, så nåede vi aldrig rigtigt at finde et fast standpunkt, hvor det gik fremadrettet. Så selvom man måske var utilfreds på nogle ting, så synes jeg, altså overall, han var sindssygt dygtig. Hvis man tager niveauet i mente dengang. Ja, og dit syn, det ikke ændrede sig sådan rigtigt, altså i løbet af den tid, du spillede med ham. Så du startede med som en total newbie, og så når I så endte med at smide ham af, var der nogle ting, der sådan ændrer sig undervejs? Altså for mig, der tror jeg mere, at grunden til mit syn måske ændrer sig lidt. Det kom lidt mere af, at andre kom med deres holdninger og nævnte, det er de ikke vant til. Så begyndte jeg at tænke, er det så underligt, at man siger det på den måde, eller man er lidt skrab, eller er det de andre, der... Altså jeg prøver bare at sammenligne det lidt med en form for arbejdsplads, altså nogle gange så skal man jo have en sviner, hvis det er, man ikke gør det rigtigt. Men det var alle tydeligvis ikke enige i. Så det var lidt en børnehave på det punkt, måske? Jeg ved ikke, om det var decideret børnehave. Jeg tror bare, det er det der med forventningsafstemmer, hvordan man lige skal læse hinanden som mennesker, og hvordan man kan give kritik til hinanden. På punkter, hvor det er konstruktivt, og man faktisk lærer af det. Fordi man bruger alligevel mange timer sammen, så man sidder og råber hinanden efter hver dag, så det er heller ikke perfekt. Og det var heller ikke det, han gjorde overhovedet, altså, der var bare meget nogle få situationer, hvor, at der lige kom en lille sviner ud, og så var folk utilfredse med det. Ja. Og det var, hvis der var nogen, der ignorerede et call eller et eller andet, altså, det var ikke så slemt. Jeg kunne godt lide, ja, altså, Snowball, der kunne jeg rigtig godt lide Maler, og jeg synes også, at det hjælper mig rigtig meget, også efter jeg ikke har spillet med ham. Der er en tilbud, der vil se demoer med mig, sådan, og vi har også set, at demoer hister her. Ja, okay, så... Ja, har du mere? Det er ikke en person, jeg glemmer i hvert fald. Nej. Så hvilken slags caller var Mala? Hvordan spillede han så in-game? Og hvordan satte han jeres hold op? Altså, jeg havde meget fokus på i hvert fald sætte mig i de gode roller. Det var, da jeg jo snakkede om før, at han syntes bare, at jeg havde meget potentiale, og han ville gøre alt for, at det gik godt for mig i hvert fald på holdet. Og så var han meget... Men som caller, der var han meget sådan...
Jeg kan godt lide set strats, at man gik ud en default for netop at kunne komme hen til et bestemt execute. Så det kunne godt være sådan, at altså, det kunne godt være meget faste roller på det execute, hvor at du må ikke bruge det der utility til map control, fordi det skal du bruge til execute. Og det resulterede rigtig ofte i, at vi blev timet og sådan noget dengang. Og man tænkte, nej, kæft, de laver dumme plays og pusher, men man blev jo klogere, så lært, at de måske har forstået lidt mere Counter-Strike end også de hold, vi tabte. Ja, lige præcis. Så det var meget sådan Counter-Strikens ABC, sådan ud at tage map-kontrol, for så at lave et execute, og så ramme et site. Ja, jeg prøver at få det til at se pænt ud, uden rigtig at tænke over, hvordan man kan blive counteret. Okay, ja. Hvilken indflydelse har Malas så haft på din udvikling som spiller? Både det, at han har set demoer med dig, og også ville gøre det efterfølgende, men også under hele perioden, hvor han var der. Så du startede fra at være kæmpe noob til at så at, ja, ende med at kvalle til Danish Pro League senere hen, som vi også kommer til at snakke lidt om. Jeg synes, han har haft stor indflydelse. Altså, han har lært mig sindssygt meget på det der mere basiske niveau. Og selvfølgelig også noget, altså, alt, der kommer altid til at være en ny form for basic, eller hvad man siger. Altså, der er jo altid, hvis man tager et bestemt niveau, så er der jo noget basic serier, som skal lære. Men hvis du kommer højere op, så er der noget nyt basic serier. Så jeg kan også forestille mig, at hvis man får så strale, så er der mange ting, man ikke selv har lært, hvor de tænker, at det er basic serier. Så, ja. Så sådan, dengang, der fik jeg i hvert fald lært mig alt det der basic serier, så lærte mig masser af smokes og forståelse for, hvornår man skal stå anti-flash og alle de der ting. Små ting der. Ja. Altså, det var basically ham, der gjorde, at jeg kunne finde ud af at bare spille bare en lille smule hold til os. For inden det, der var jo bare double A bund facet, hvor jeg bare skød hoveder. Ja, så det gik fra facet-kriger til holdspiller. Ja. Ja, så en mand, vi ikke har snakket om, men han var også en del af exoplanen gennem hele forløbet. Det var jeres coach, Carl. Og han var så den første coach, du prøvede at spille under. Så hvad, igen, hvordan var dit første indtryk af ham, og hvordan ændrede det sig så også over tid, og hvordan hans... Ja, lad os starte med det. Ja, dengang i Exoplan, der var han jo... Altså, det startede med, at det var en god ven, som man så og spillede lidt facet med og sådan. Og han gad ikke, at de spillede hold CS med, og han var blevet 27 dengang, kan jeg huske. Han er sikkert 29 nu, eller hvad? Ja, det har jeg ingen idé om, men... Gammel mand. Ja, præcis. Gammel far der. Og så spurgte jeg bare, om han ikke lige ville se med, fordi jeg følte, der var nogle ting, der gik galt sidste her, og det var rart at have en med et overblik. Og han havde bare spillet masse hold til, og set masse demoer. Og så var han var sådan rigtig, han er rigtig hyggelig at være i selskab med. Og så han var altså en rigtig god ven, som var god til at slå ned på fejl, og tage nogle pauser og nævne, at hvis den ene gør det her, så skal den anden gøre det der. Og det var også igen på det der basic niveau, hvor man fik okay meget ud af det. Dengang, i hvert fald for mig. Og en coach, jeg i hvert fald havde lært rigtig meget af på det niveau. Jeg har jo ikke, altså jeg kan ikke sammenligne det med, for eksempel, hvis han var coach i dag, om der han kunne lære en noget, fordi det er jo lang tid siden nu. Ja, men det er også, spillet også ændrer sig. Ja, I de to år her nu, siden. Ja, nu kan man crouch og zoome med SG. Det kunne man ikke dengang. Eller det kunne man godt, der det var ikke nogen, der vidste. Ja, ja. Så det indtryk ændrede det sig over tid. Egentlig ikke. Altså, jeg brugte rigtig meget tid med dem. Både når vi sad pragget på serveren og sådan, men også når vi bad fri. Så havde nogle lange, hyggelige snakke til klokken lort om natten. Altså, det var også en, der var stor indflydelse på det punkt. En rigtig god fyr. Der er ikke rigtig noget negativt at sige om ham. Nej, der var ikke... vil du sige, at han havde nogle punkter, hvor han var sådan rigtig god, hvor han, som man måske kunne komme op, og så... Lad os sige, han joiner Ignite i dag. Vil der så nogle af de ting, han lærte dig dengang, være noget, som nogle af dine spillere, som du spiller med i dag for eksempel, vi kunne få brug for at høre en ældre person snakke om, for eksempel? Ja, lidt af den der, altså dengang, der var det nogle helt andre ting, han helt klart havde fokus på. Men jeg er også af den overbevisning, at på sådan, altså lad os sige, på vores hold i Ignite, at de ting, vi har styr på, det kan godt være, at det har været mere avanceret, nogle af de ting, han lærte os dengang. Men jeg vil altid tro, at man kommer til at, eller jeg ved, man altid fucker op på en eller anden basic ting, som det, der kunne være lækkert at have en med overblikket, der lige kan nævne, gutter for helvede, husk du det her, og som lige tænker over den ekstra gang. Så jeg ved ikke, om han, altså, jeg kan sgu ikke sige, om han kunne komme ind og være den perfekte coach og kunne lære sindssygt meget taktisk nu. Men jeg vil 100 på, at han stadig kunne have en indflydelse på
Både nogle små ting, og sikkert også på noget nytænkning, hvor altså, man har jo sin egen måde at tænke Counter-Strike. Så kan han komme ind med ja, et frisk pus. Ja. Pus. Så hvilken indflydelse har han så haft på din udvikling som spiller? Igen, samme spørgsmål som til Mala. Så yeah. Det er lidt fra et andet punkt her, fordi det ligesom var din første coach, du oplevede her at spille med. Jamen, jeg synes, han var god til at give konstruktiv kritik og få mig til at se på ting, men ja, med nogle andre øjne, end hvis man fik det at vide nogle gange af spillerne, fordi man kan jo godt, men man sidder jo ofte i lang tid og spiller med spillerne, og dengang i Exoplan, der var en rigtig lang periode, hvor altså jeg var den mest uerfarne, så hver gang, at der var nogen, der lavede en fejl, så røg det ind automatisk i hovedet, at det rytter, der lavede fejlen. Ej, nu kommer til at steppe igen. Hvorfor er det, han peaker uden os andre? Altså sådan, de der ting. De troede altid, det var mig, selvom det ikke var. Og der begyndte jo at irritere en, at man helt så fik de der kommentarer, men der var han også god til at snakke med mig om, at det skal man prøve på en eller anden måde filtrere ud, og så bare høre på de ting, som også var, altså, der var vigtigt, og så tage sig af det. Og så selvfølgelig, så tog vi også lige en holdslag og sagde, prøv at høre, vi kan ikke blive ved med at sidde bare og svine mig til, fordi det er ikke altid mig, der laver fejlen. Og så når jeg kom i lidt bedre spilhumør, så udviklede jeg mig også meget hurtigere. Altså, når man ikke så blev bebrejdet hele tiden. Ja. Det giver også god mening. Ja, der synes jeg, han var god til at sige, og sådan holdt holdet sammen. Også specielt, personligt, det der med, at folk lige måske sidder og skriver en besked bag hinandens ryg og sådan, så var han også god til at være ja, bussemand, eller være far, der lige tager den snak der, hvis der er noget, folk var utilfredse med, men ikke helt vidste, hvordan de skulle sige til hinanden. Ja, I var også nogle lidt yngre knejder på det tidspunkt, kan man ligesom sige. Ja, og der er mange af os, der heller ikke har noget erfaring i, hvordan man fungerer på et hold. Der er mange indtryk og ting, man skal lære. Ja, lige præcis. Så efter Exoplan, da det stoppede, så tog du så til et par LAN-events. Og det første, det var så Bredebro LAN, hvor du spillede med et mixhold. Var det sådan, kan du fortælle lidt om det event? Var det bare ren sjov og løjer, eller var der noget, du kunne tage med fra det event, som gav dig noget, som udviklede dig som spiller? Egentlig ikke, men altså, ja, det lyder måske meget toxic. Men det var egentlig et event, hvor jeg sad bare derhjemme og chillede, og jeg sad på Teamspeak. Jeg tror faktisk, det var Dime, muligvis, med Creeks, og så kom Benno ind, som jeg egentlig ikke kendte så godt på daværende tidspunkt, og sagde, jeg skal til lag med Nova, vi mangler to spillere, er der nogen, du vil med? Så var jeg bare, ja, det gør jeg bare. Jeg tog mig og Creeks med, og jeg tror, uden at det kan, jeg tror ikke, jeg kan sige det her uden at lyde toxic, men jeg tror, det jeg lærte, det er, at man kan sgu ikke altid forvente særlig meget af admins til de der events. Fordi dengang, der røg vi i gruppen med Sørby og hvad fanden hedder de? Altså, de to sidste spillere, det var Tech, Official Tech og Counterfreak. Sørby, og så hedder de, jeg tror, det hedder Tinder Guld. Det har så været ja, Johnny, Clemenso, Tommy, ja, Trixit, og så kan jeg ikke huske, hvem femte var. Ja. Så da jeg gik op til Apple, så tænkte jeg, hvad fanden laver vi i altså den gruppe, at altså, jeg kan se i de andre grupper, der er, jeg tror, der var Portalis, de er to helt ukendte hold, og vi havde, altså jeg havde ikke et stort navn overhovedet, men jeg vidste godt, at folk godt kendte mig lidt, som altså et eller andet, der var, altså der spillede for Exoplan, der var rykket op i DPL, altså det var intet stort overhovedet. Men det var lidt mere end det der, når man gik ind og tjekkede dem på Faceit, at det så var level 4 på Faceit, der bare kom fra det lokale område, og der så var to af de hold i en anden gruppe. Så var det, så nævnte de til mig, at de, jamen de vidste jo godt, hvem jeg var, men de vidste ikke, hvem nogen for Tinder Guld var. Nå. Og det var, og så stod jeg også lidt og tænkte, hvad? Ja, det var fordi, det var egentlig det hold på daværende tidspunkt, man kendte flest navn fra. Ja. I den gruppe i hvert fald. Det er jo også dem, man husker til i dag faktisk. Stadig kender en del af de navne. Ja, okay, så selvfølgelig også Sørby jo. Ja, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg kan ikke lige huske, hvem der lige var med hister her i stedet. Det er ikke helt det samme line-up i hvert fald. Men ja, der lærte jeg i hvert fald, at det sgu ikke altid er appen set og styr på deres ting til de lanes. Og man skal virkelig, nok i stedet for at svine dem til, så skal man virkelig gøre alt, man kan for at give dem en hjælpende hånd. Fordi jeg tror sgu, de går igennem mange ting, der er svært, når de er til sådan et land med tekniske problemer og alt det der. Men det er i hvert fald lækkert, hvis de spurgte nogle spillere til råd omkring gruppedanser, så sådan noget der ikke sker igen.
Så var du så efterfølgende til GGV med et mixhold. Og hvordan var det overordnet LAN der for dig? Jeg kan huske, der var lidt sjov med Nega jo på et tidspunkt. Hvis jeg husker rigtigt. Jamen, jeg har taget til LAN med Vester, Decyber, Maze og Dinesen. Og det var egentlig bare, det var ren hygge. Maze han skrev til mig rigtig med, og så sagde jeg, åh jo, hvorfor ikke? Det skal nok blive sjovt. Og vi taber faktisk i overtime til det daværende ambush lineup, som var, der har været, ja, TML, Insta og nogle andre, så Fes og sådan. Og jeg tænkte, det var egentlig, altså, dengang, fordi der er nogle af os spillere, der jo kommer lidt, faktisk næsten os alle sammen, er kommet et skridt fremad siden dengang. Så det er allerede den, jeg ikke lige kunne få den i overtime. Det synes jeg var meget sjovt. Altså, lidt ærgerligt, at vi taber kampen, når vi godt kunne have vundet den, tror jeg. Men det var, hvad det er. Og vi spillede, jeg tror, vi tabte 16-12 eller sådan noget til Lyngby. Det var den der 16-10, 16-12, noget af den dur. Hvor jeg også følte, at det faktisk var en kamp, der var tættere, end hvad den burde være. Men hvis vi kan snakke om Negev, så var det... Ja, vi spillede mod... Eller vi spillede ikke mod Vantages gamle coach Woodland, men der var Woodland var deres coach. Jeg kan ikke lige huske navnet på de fem spillere, det var, men det var nogen, der var, i hvert fald på daværende tidspunkt, var et niveau under os. Og vi var foran 15-5 på Inferno eller et eller andet. Så jeg købte en Nikkei og begyndte at wallbang apps på TMT på Inferno. Og så får jeg et kill, så kan jeg se et af dem. Han tager headsetet ned og sådan kigger i sine hænder, og så kigger han over mig. Så slipper jeg altså lige min hånd og mus på keyboard, og så laver jeg lige dabbet på ham. Og han synes, det var meget sjovt, han sad og grinede af det, og jeg stod lige og tænkte efter sådan der, det er egentlig ikke det klogeste at gøre, det var rimelig toxic, men så efter kampen, så kom han også over og sagde, fanden, skal du dab af mig, og så grinede jeg lidt, ja, jeg vil gøre det lidt dårligt, og så sådan, nej, jeg synes, det er fucking griner, og så grinede vi lidt over det. Så sætter man ligesom også stemningen. Sætter dem, viser dem, hvordan man bliver skidt på, som man siger. Ja, men jeg tror, jeg var mere bange for, der var et hold, deres coach han blev spidt ud fra lanet, inden kampen startede, fordi han troede en bag bar. Og så nåede jeg søvs den samme spiller 2 eller 3 gange i den kamp på stream, hvor jeg begyndte at skrive, om vi skal tage dem på parkeringspladsen efter. Så jeg tror, jeg var lidt ude med riven til det lag med show plays. Men de var sgu også søde efter, der var ikke der. Han jokede også bare med det. Men ja, det var bare... Ja, det var, så jeg husker det, var der bare 5 fyre på 2 meter, der er bare tatovering over det hele og kamppumpet. Så det var fandme grineren. På en gamle militær dude. Ja, puh, ja. Så efter Ekstraplan også, der kvalgte du så til Danish Pro League i oktober 2018. Ja. Og det var sådan 250 games måned, hvor du bare var full grind. Kan du ikke lige fortælle lidt om den oplevelse? Og hvordan det var? Ja, så sådan, jeg opførte mig nok ret godt i DPLA, taget anstændighederne, ja, i mente. Men folk, som, altså Rydix og de skulle kræftet ikke snakke med mig efter, fordi at, man bliver godt nok frustreret, altså også allerede dengang i DPLA, over nogle ting, der sker, og nogle spillere, der var der. Altså, selvfølgelig skal man ikke så svine dem overhovedet, men når man spiller så mange kampe i en måned, så bliver jeg godt nok frustreret. Men grunden til, at jeg gjorde det, er fordi, altså, Exoplan, det sluttede september måned, så tænkte jeg, hvad kan jeg så lave i oktober nu, når jeg alligevel ikke har noget hold? Og så tænkte jeg, så prøver jeg da bare lige at kvalde, eller så kvalder jeg bare lige til DPL, tænker jeg. Fordi så er jeg i hvert fald deroppe, og det var jo den der måned, hvor jeg var meget aktiv. Altså ligesom det nuværende DPL-system var, så der var 14 point for sejr, og 9 for, minus 9 for nederlag. Så jeg var bare regnet ud, jo mere aktiv man er, jo nemmere er det at rykke op. Så jeg sad bare, og når jeg stod op og grindede til, at gik i seng. Og det er jo så med, at jeg kom først plads og rykker op og har været der lige siden. Men så mange kampe det DPLA, det man får fandme, man får testet sin tålmodighed, vil jeg sige. Fordi at der er jo nogen, altså, man skal kun være level 10, og der er jo, hvad siger man, der kan være stor forskel for en helt, altså en nyklækket level 10 på 2000 ELO, og så en eller anden, der har spillet længe på 3300 ELO. Selvom, at man har det samme tal ude for sit navn. Og så var der jo nogle af dem, der måske heller ikke var så samarbejdsvillige ved personlighed og bare egentlig bare løb rundt og døde og sådan noget, når man selv sad og prøvede tryhard for at rykke op. Ja, så der er meget sådan en kontrast mellem folk, der vil spille seriøst, og så folk, der er der for at hygge sig. Ja, lige præcis.
Og det, jeg er jo råd over i den anden nu, når jeg sidder og spiller det play nu, så det er altid med mates, altså det er freden, så sådan nogen. Og der sidder vi også bare og hygger os, fordi der er ingen af os, der tænker, at vi skal rykke op i DPL. Altså nogen af os er der i forvejen, andre de sidder bare og spiller for hyggen. Og så kan jeg godt forestille mig, at der er nogle af de spillere, der er med i de kampe, der kan tænke, kæft hvor er det irriterende at spille med os. Og det skal vi måske også tænke over nogle gange. Det er lige, jeg har været på ham, der hygger mig nu i stedet for tryhard, som jeg gjorde dengang. Ja, det er sjovt, hvordan det sådan lige kan ændre sig, ikke? Så når du er kommet op, så kan man bare lige komme ned og hygge sig lidt. Og spille noget DPLA. Så nu har du så været i DPL i, ja, halvanden, snart 2 år. Har DPL så haft en stor udvikling i dig som spiller, mens du har spillet? Jeg synes, at hvis når kampen er seriøs, sådan fuldt ud seriøs, så kan man lære meget, og man får da også nogle kommentarer hen ad vejen fra lidt mere erfarne spillere, der siger, hvorfor fanden gør du det der? Hvorfor gjorde du ikke det der? Og sådan. Og så kan man jo enten så at tage det til sig og blive sur, tage det til sig eller være med at blive sur over det, ellers kan man også bare være ham, der overhovedet ikke har lyst til at tage respons for, hvad de siger. Jeg prøver så vidt muligt, at specielt i DPL, det der, hvor der prøver jeg at tryhard pucksene så meget, som jeg overhovedet kan. Fordi at ofte er der nogle spillere på den server, der har mere erfaring end selv. Og så kan man lære af det i hvert fald. Hvis de endelig har noget at sige. Det er jo ikke altid, folk har lyst til at komme med konstruktive kommentarer, efter de har så prækket hele dagen med deres eget hold eller et andet. Men nogle gange så er der nogen, der er gavmild og siger, det der, det synes jeg var dumt, hvis du gør det her, brugte det her, det her, det her, så har det nok været bedre. Og så kan man tage det til sig, og så har man i hvert fald lært lidt der. Så jeg føler, at på nogle punkter, der har man lært en del. Også på, at hvis man kommer til at lave nogle fejl, og man så lige får en sviner, så ved man, okay, det skal man nok ikke gøre igen. Og så, hvis man er heldig, når man får den sviner, så får man også lige en årsag med til, hvorfor det var dumt. Ja, okay. Men ej, generelt er der faktisk ikke, det er overhovedet ikke så toxic deroppe. Det er mere bare, hvis man laver noget, der er sindssygt dumt, så får man det også at vide. Det er også, det er også lidt det, det man ligesom håber på, så man kan udvikle sig, ikke? Jo. Med de kommentarer der. Så gik der en lille måned eller to, hvor du så blev kontaktet af Kiski. Og så spurgte han, om du ville spille med ham. Så hvordan var det så? Kendte du overhovedet til Kiski førhen? Ja, jeg har spillet mod HD Hype en del gange faktisk. Hvor der var Kiski og Jago og dem. Så jeg vidste godt, hvem han var. Det jeg ikke helt vidste, det var om han havde niveau eller hvad han havde, fordi så meget kendte jeg heller ikke til ham. Men der er mere typen, der bare lige, der lige vil prøve det af, i stedet for at bare sige, nej, jeg kender dig ikke, eller hvad man siger, sådan, eller ikke, kender dig ikke godt nok til det. Og Kiske er faktisk en af dem, der overraskede mig allermest, da jeg spillede Counter-Strike, eller spillede hold med ham, fordi det er sådan en ung gut på 16 år, der bare er villig til at altså, tage, om han skulle spille, han kunne bedst lige at spille AV. Men han var også villig til at bare sige, okay, jeg tager rifle og holder alle wall-positioner. Han tog godt imod kritik, og man kunne lave sjov med ham, og der var ikke noget negativt ved ham. Og jeg synes, det er pisse ærgerligt, at han faktisk ikke spillede Counter-Strike mere, fordi jeg synes, han var super dygtig, og han overraskede mig ekstremt meget med niveau. Yes, så hvad lød så det første roster på, da dig og Kiski så endte med at lave det hold? Det har været mig, Kiski, Rudi, Rautik, altså til at starte med var det Lordi kortvejen. Altså vi prøvede med nogle andre, men det var nok, Lordi var nok den første, hvis jeg gik med til at spille, okay, nu spiller vi også 5. Okay. Så gik der ikke så lang tid, så fik Lordi et eller andet tilbud, og så fik Rautik et eller andet tilbud, som han hellere ville prøve. Og så stod vi mig, Kiski og Rudi tilbage, så hævde vi... Så tror jeg, det er der, vi hæv The Cyber og Ron igen. Okay, så... Og så nej, bare har mig og Ron ikke spillet sammen siden. Ja, det var tilbage i april eller maj måned, lige 19. Ja, så det er jo godt et år, I snart har spillet sammen. Ja. Yeah. Så, hvad hedder det... hvad er så historien mellem dig og Ron? Hvordan endte I så på samme hold? Altså, hvordan kom man nogensinde ind over det her projekt? Det gjorde han faktisk igennem The Cyber, der åbenbart, han har haft en prøveperiode med Hobro Vikings dengang, inden de disbandet. Og så har The Cyber spurgt, om man har lyst til at prøve at spille med os, og så har Ronik, du ved, lidt ligesom mig, han
Der er nogle navne, han har hørt om, men han har ingen idé om niveauet. Så han gik bare ind og prøvede det af. Og så er han bare blevet der siden, og der var han kom ind og startede med at være klart ham med mest erfaring, og var sindssygt god til altså de der lidt ankerroller med at sidde pæt på Inferno, og så var han også super god til at lære fra sig, specielt til mig også, fordi dengang der var jeg endnu mere uerfaren, og der var der endnu flere ting, som jeg bare hurtigt kunne lære, så hvor han blev ved med at svine mig til for ting, på den gode måde selvfølgelig, der var alt, altså det var ikke fordi han så rager på mig, men altid var konstruktiv omkring det. Ja, og så går I så ind, og så bliver I Pulsif. Og da I så spillede under Pulsif, kan vi lige snakke om de fem, der så spillede der? Var det igen dig og Rudi, eller skete der noget der, så nogle af de gutter, der ligesom blev ændret i det? Jeg kan faktisk ikke huske, om Rudi noget med ind under Pulsif. Det tror jeg også er lidt ligegyldigt, i og med, at vi ikke egentlig havde med til nogle lands eller noget. Ja, det jo, var... vi havde med. Jo, han var med under Pulsif. Nej, det var han ikke. Vi hed, jo, nu kan jeg huske, hvad vi hed. For en kort periode, der hed vi Jordbær, og det var, jeg kan faktisk ikke... Jo, det kom fra Ronik, han, vi spillede Train. Jeg kan ikke huske, om det er official eller prag. Så råber Ronik bare, han er Jordbær, og vi andre, vi står og tænker, hvad fuck er Jordbær på Train? altså, har han tabt sutten, eller hvad? Så finder jeg ud af, at det er sådan, at det er ved CT høj, hvis man står i det område, når man lige kommer ud fra maler og lige op ad rampen. Ja. Det var bare Jordbær. Det var Jordbær. Så har jeg også lært noget nyt i dag. Jamen, så drillede vi ham lidt med at kalde det spot for Jordbær, og sådan, og så var det mig, Rudi, Kiski, Decyber og Ronik, vi tog til det der Dust 2 Powerplay-lane sammen. Sammen med Benno som coach, der var god til at drikke øl og råbe. Det er også det, han er kendt for. Ja, også i alle. Ja, lige præcis. Ja, hvordan var Dust 2 Powerplay så? Det var det første store sådan LAN, som Dust 2 de holdt, og hvor de havde fuld dækning på, og der var mange gode hold med, og så videre, og så videre. Så kan du fortælle lidt om det LAN? Det er nok det altså bedst kørte LAN, jeg nogensinde har været til. Altså, der var sindssygt højt niveau for admins der side, med at få folk på serveren til kampstart, og have lavet nogle gode grupper, og... bare, altså det hele kørte som smål. Jeg tror det eneste der kom til at ske, det var på et tidspunkt hvor de kom til at restart vores server i en kamp mod Sørby. I stedet for en anden kamp, og det var bare sådan, det kan ske, det var ikke, det var sgu ikke slemt. Det fik de fikset ret hurtigt, men jeg synes at man skal i hvert fald kigge på dem, hvis man skal have erfaring for hvordan man skal køre et godt LAN, fordi det kørte fandme smart. Altså, der var ikke så mange tekniske problemer eller noget sådan undervejs rigtigt. Nej. Ikke i hvert fald over for mig. Nej, så det var alt i alt en god oplevelse. Ja. Yes. Okay, så I er lige nu på det her tidspunkt dig, Rudi, Decyber, Ronik og Skiski. Ja. Og hvad sker der så efterfølgende efter Dust 2 Powerplay? Hvad skete der så der? Jeg ved at der kom lidt roster ændringer undervejs. Så kan du fortælle lidt om det? Altså, Rudi han begyndte at virke lidt mindre dedikeret på serveren og sådan noget, fordi han fandt på det tidspunkt en pige, han synes var rigtig skøn. Og så plus, at det virkede som om, at ham og Kiski var to forskellige spilstil i forhold til Counter-Strike, og hvordan de ville spille Counter-Strike. Jeg synes faktisk, at begge spillere var rigtig dygtige, men vi så også super meget potentiale i Kiski, så vi vil rigtig gerne have ham som Miguel, og blive ved med at kunne måske forme hans spillestil til noget, der passer os bedre som hold. Og så var Rudi, han var jo lidt uenig med spillestilen, og kunne rigtig godt lide at spille med os til gengæld. Men han valgte at hoppe fra, og så prioritere nogle i alle ting i stedet. Og så Så tror jeg, vi hævde Lordi ind her. Nej, det gør vi ikke. Vi har jo Sige ind her. Ja. Og hvem er Sige på det her tidspunkt så? På daværende tidspunkt, der tror jeg, det eneste, han har spillet for, det er det der Game College. Det der GSC Sharks ting. Tror jeg, det hed. Ja. Han var en, der var gode venner med Ronik, og så
Og så har han bare et sindssygt godt aim, og det har han sgu stadig den dag i dag. Han maskine-aimer. Er en rigtig nubeslager, du ved. Hvis du tager ham på et hold, og du spiller mod et hold, der er dårligere end en selv på papiret, så skal han nok skyde 40. Samme skal man også have. Ja, både og, ikke? Så det er lidt ærligt, hvis man ikke kan præstere i de store kampe. Ja, det er rigtigt. Men, altså, selvfølgelig var han jo meget mere uerfaren end andre, og jeg var stadig meget uerfaren og skulle lære ting. Og vi havde Kishi, der skulle lære nogle ting, og jeg tror, det endte ud i at være lidt tre spillere, der alle sammen havde fokuspunkter på meget noget, hvor vi skulle lære rigtig meget, for at vi kom sådan op på helt samme niveau, som altså i hvert fald Rønnik var på daværende tidspunkt. Hvad, jeg synes, jeg husker et eller andet forkert her. Jeg ved i hvert fald, line-up'et det kom til at hedde mig, Miku, Die, Ronik og Kiski i en periode. Vi mistede også til Cyber. Jeg kan ikke huske, om det var før eller efter. Jeg tror, det var før Rudi faktisk, vi mistede med HVC ind. Og så hævde vi så Miku ind, når vi mistede Rudi. Fordi Miku var altså lidt af samme type som Rudi, bare med erfaring og sådan noget. Ja, hvordan fik I så kontakten til Miko der? Vi har faktisk, jeg tror mig og Benno har spillet en del Facet med ham for hyggen, stille og roligt, og begyndte at lære ham at kende som bare som person, og vi har hygget os meget ude for, altså bare, ja, ude for spillet. Og så, da vi manglede en altså lidt mere lurker-type, lidt mere passiv type, efter Rudi han var ude, så tænkte vi, så prøver vi da at hive Miko ind og se, hvordan han er som spiller. Og så fungerede det super godt, og vi har været til bootcamp og hygget os. Man spiller en masse Counter-Strike, og så har vi jo spillet med Miko undtagen lige, hvor der lige var en par uger eller en måned, hvor han lige var inde hos Ambush og sige hej. Så der nævner du så et bootcamp igen. Det er jo så din anden bootcamp, du har været til, hvis jeg ikke tager fejl. Yeah. Så hvordan var det bootcamp så? Var det en del bedre end det under Exoplan? Var det opgraderet lidt? Det var sådan, det var lidt mærkeligt, fordi der var en del kvalifikationer der, så vi nåede, som vi skulle spille. Så det var ikke så meget prac-fokuseret. Vi fik spillet nogle kvalds derovre, og vi fik Miko op i DPL i fritiden også. Lidt for mange facetpucks igen. Ja. Og så, altså vi fik selvfølgelig gennemgået nogle ting, men jeg tror, altså det fokus, altså det vi husker mest, var det der med, at vi kom ret langt i kvalds, hvor vi slog Bialis hold ud og sådan noget, og slog Helsinki Red 16-1, og der var lidt sidste her. Så endte vi også med at have nogle fridage derovre, fordi jeg fik ondt i, der fik et eller andet, jeg tror bare, jeg fik spillet for meget Counter-Strike, så jeg fik bare ondt i armen, og skulle lige have en pause. Så det var måske, der var måske lidt mere fokus på det sociale, i stedet for træningen rent faktisk? Ja, men der var fokus på resultaterne, fordi det var ikke sådan en typisk bootcamp, hvor der ikke skete en skid. Vi var nødt til at spille nogle kampe, og nogle kvalifikationer nu, når de var der. Og det gik sindssygt godt i de her kvalifikationer, og så var sådan lidt, okay, det kan godt være, at vi ikke fik super meget ud af det taktisk igen. Men vi fik meget ud af det, ja, resultatsmæssigt for os. Og så var det også svært, at den sommer, der var det 500 grader varmt, og man så nærmest ikke kunne fokusere, fordi man bare svedte så meget. Det husker jeg godt. Ja, okay, og så ender det så med, at Kiski, han hopper fra det her lineup. Og så hiver I Lordi ind, og så spiller I så som jeg 5 i en del tid, inden vi så rammer Holstebro-lagen, hvor jeg også var med mit eget hold, og lad os lige snakke lidt om Holstebro-lagen, hvordan du synes, den oplevelse var, og hvordan de klarede tingene. I 2019. Altså, vi havde ikke rigtig fået, altså, det var lige en lille ting med Lordi. Altså, vi hæver ind basically 2 dage inden lanet, så vi nåede at have en practice, hvor vi gennemgik alle vores maps med nogle ting, og så kunne bare håbe på, at han kunne huske det mest af det. Så vi havde ikke practice super meget op til, men vi kunne se, at vi var det hold, som egentlig var et rigtigt hold, der var på papiret det bedste til det lan, hvor vi så forventede, altså vi havde vores målsætning om at vinde det.
Men jeg kunne også godt se, at der var nogle stærke mixhold med nogle altså gode spillere og sådan hipster her. Så vi var også klar over, at vi skulle også præstere mod de der mixhold, hvis vi skulle vinde LAN'et. I forhold til selve LAN'et, der var der også 200 grader varmt, og der var Fortnite-børn, der løb rundt og lavede, jeg ved ikke om de lavede giveaways eller hvad der skete, men de skulle i hvert fald løbe rundt i salen hele tiden, specielt da vores to hold mødte hinanden. Ja, vi sad jo også på samme bord, og så sad de og begyndte at ville samle pant ind, kan jeg huske, som de sådan røg igennem, højtalerne, så der var ikke, altså, man kunne ikke engang høre indgamelet på det tidspunkt. Nej, men altså, vi fik i hvert fald taget måske 10 pauser i det game mod hinanden. Ja. Og så var der jo også, til at starte var der jo 4 timers delay, eller et eller andet på LAN'et startede. Og det startede ikke super godt ud for admins, men som om, at deres servers lige pludselig ikke gad virke. Det synes jeg altid er til hver LAN. Jeg ved ikke, hvad det er, de gør forkert, om de ikke får testet ordentligt inden, eller hvad det er. Men der er i hvert fald et eller andet, alle gør forkert hver gang, som er den samme ting. Jeg kan også huske, at vi skulle ud i et baglokal, og så skulle vi snakke med alle, og så de, hvad er det, bestemte seats ind til grupper, så grupperne var ikke lavet på forhånd til Holstebro-landet. Jamen, det synes jeg egentlig ikke er problematisk som sådan. Altså, hvis man har... Jeg føler, at hvis man kan finde de sådan nogle spillere, som man ved, altså ikke... Jamen, det er svært at sige, hvis man tager måske en spiller fra hver hold, er det velkendte hold, som har så okay indblik på den danske scene. Jeg synes, at det er fint at spørge dem til råd, i stedet for at man laver den, man gjorde til Bredebro, hvor man bare smider hold rundt. Hvor man som admin, som ikke rigtig har styr på scenen, bare tænker, det navn har jeg ikke set før, så smider man bare den gruppe. For så ender det med at gå galt. Ja, lige præcis. Så på den måde virker det fint nok. Man kan så diskutere, om det man burde hyre en som, altså hyre en admin, om det er Stenvang, eller om det er Lukas for der så, eller hvem det er, der har godt indblik til at lige fikse de der ting for dem på forhånd. Han behøver også ikke engang dukke op, de kan bare have en samtale om, hvem der er tilmeldt og sådan noget. Det kan man diskutere, om det er klogere at gøre, så man ikke sidder og har den der sådan interessekonflikt med, at man tænker, vil vi hellere have det hold i vores gruppe, så jeg synes, de er lidt bedre, bum bum bum, og så prøver man at dele grupperne til egen fordel. Ja. Yes, så op til Holstebro-lanet var der... Hvad var forventningerne så, og hvordan endte resultatet? Nu har vi lige lidt snakket om ups and downs, så lad os tage de andre to her. Ja, altså forventningen var jo at vinde det. Så, altså, det... det var vi alle enige, altså inde i Rønnek, han... Det eneste Rønnek, han plabrede om det var, jeg er ubesejret på Holstebro-lagen, jeg har vundet de sidste 2 år, jeg skal vinde det igen. Så, der var meget klare forventninger om, at det skulle vindes. Ja, og det er jo så også det, I gik hen og gjorde klokken 5 om natten. Halv seks om morgenen, tror jeg. Ja. Og så fik vi lige taget nogle billeder med de der 10.000 kroner, vi vandt. Og så skulle jeg alligevel afsted helt over til... Altså, Holstebro er jo en eller anden af Jylland, og jeg skulle helt hen til Sjælland ved... Ja, altså København, for at tage på arbejde. Uden at have såret, for at undervise andre børn i Counter-Strike. Så jeg fik godt nok, jeg tror jeg fik tyllet 20 Red Bulls igennem den dag, det tidspunkt jeg var vågen. Det var sgu også nogle lange timer lige komme igennem der. Ja. Så det der så sker efterfølgende, det er så, at hvis jeg ikke husker forkert, så var der en Power League-kamp, hvor I var nødt til at spille med Benno, som så gjorde, at I var nødt til at... Ja, Benno han har så været coach igennem hele forløbet. Yep. Og var han også med, da I startede, der var dig og Kiske? Eller kom han med, sådan, da Ronny kom ind-agtigt? Hvordan var den historie egentlig? Ja, så jeg kan faktisk ikke huske, om han var der før eller efter Ronny. Okay, men det... Men han var der. Han, det vigtigste. Ja, han var i hvert fald med i store dele af det, vi snakkede om her. Så der var så det her... Dust 2 ligaen, den her kamp her, hvor I var nødt til at så spille med Benno. Kan du ikke lige fortælle om, hvad der skete der? Jamen, vi har lige spillet mod... Det har været... hvad fanden var det? Der mod, vi har lige spillet mod AGF. Ja. På Overpass, og vi ender med at vinde den kamp, og så skal vi også spille en eller anden Isea-kamp også. Som vi...
hvor spillet, så vidt jeg husker. Så var der lige en time til, vi skulle spille mod Ambush. Og så var så vores gode ven Klaas, eller Stige, han skulle lige have en lur. Som var klar til kampen. Han var bare ikke fast nok til kampen. så kunne vi sgu ikke vække ham igen. Så vi var nødt til at hive Benno ind som stand-in til den kamp. Og der må jeg ærligt erkende, der synes jeg simpelthen, at for stor en sådan... Okay, jeg tror jeg lagde ud. Jeg bare kører. Han forstår en sådan blooper, eller fejl, til at det er noget, jeg bare kan se gennem fingre med. Vi kan også... Plus der var nogle andre ting selvfølgelig. Det var ikke kun det, der gjorde, at han var ude at holde, men der var selvfølgelig også nogle andre ting. Men det var sådan, ja, det der fik bæret til at flyde over. Ja, den druk, der fik bæret til at flyde over. Ja, så det I gør, det er så I ender med at smide sige på porten. Yeah. Og så ender I så lidt i limbo, hvor I så ender med at altid mangle en femte mand, fordi I ikke kan finde en. Så I startede... Hvem var den første, I startede med? Det var Lilja. Hvor der har været. Hvorfor føler jeg, at der har været en til den? Nej, den var Lilja, jeg er ret sikker på. Ja, det var samt den første, jeg huskede. Ja. Og det gik egentlig meget godt med Lilja på mange punkter. Jeg er sindssygt dygtig spiller aimmæssigt og sådan. Men så var det... Altså det var så, at man havde lidt fokus andet sted nogle gange på daværende tidspunkt. Så han var måske lidt ufokuseret på Prag. Han har ikke lyst til at sidde DM. Han har dukket op til Prag, og når han var færdig med Prag, så gad han ikke spille CS resten af tiden. Så han har ikke særlig mange timer, og det på daværende tidspunkt. Og så, ja, så var der jo bare, så kom der sådan en lille episode, hvor at, så var en lille episode på holdet, hvor at, der bare sådan endte med, at okay, vi skal ikke spille videre her også, det fungerer ikke. Lilja står en af mine rigtig gode venner den dag i dag, jeg tager nogle gange i byen med dem, fordi det er hyggeligt. så det er ikke fordi, der er altså, sådan hard feelings, det fungerer sgu bare ikke lige altså daværende tidspunkt på holdet. Ja, og så er I ligesom videre. Så hvad sker der så efterfølgende, når Lille han sådan hopper fra, eller I smider ham af? Så ender I igen med at mangle en femte vand. Hvem er det så, I ender med at hive ind her? Vi ender med at hive Celebrations ind, fordi altså, han er jo en super dygtig puckspiller. Altså, det var det, han var kendt for på det her tidspunkt, og vi tænkte, det kan godt være, at det er det ekstra niveau, vi har brug for lige at få rykket os af det næste skridt. Og det fungerede også rigtig godt på sådan mange tidspunkter, men igen kom der lidt af den der med, at vi havde to forskellige idéer om, hvordan Counter-Strike skulle spilles. Altså det clashede bare lidt på den måde med, at vi var uenige om, hvordan det hele skulle spilles. Selvom at Selle er super, altså han er vanvittigt dygtig til Counter-Strike, der skulle ikke noget der, altså der handler masser af potentiale. Men det igen, det fungerede bare ikke på den holddynamik med, hvordan vi ville spille Counter-Strike, og hvordan han ville spille det. Ja, så spilfilosofien, det er et klasse ligesom. Ja, så blev vi bare enige om i fællesskab, at det nok er dumt at bare køre videre på det, fordi det virker som noget, der... Altså, så vi havde prøvet at fikse det nogle måneder, men det virker bare som om, det var lidt unfixable. Så ja. Der valgte vi bare at tage en stille og rolig snak. Det var sgu ikke noget med... Der var ikke noget med, at man sagde, at han var kicked eller noget. Det var sgu bare... Hvad gør vi egentlig her? Og så var vi bare enige om, at det nok var bedst bare at gøre det på den måde, og så se, hvad fanden vi nu skal gøre med at hive, hvem vi skal hive ind. Ja, så prøver I så, nu er I så lidt vant til den situation, I så endte i, fordi så er det så anden gang, I mister en femte mand. Så skal I ud og finde en ny en, og det er så her, hvor I ender med at lande på J-Moments, hvis jeg husker rigtigt, ikke? Så kan du ikke lige fortælle, og ham spiller I stadig med i dag, kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er, han bragte til holdet, og om der er noget der, som ligesom var anderledes fra de andre to? Jeg tror bare, altså helt generelt så klikker det bare bedre i forhold til, altså vi er enige om, når man, altså hvordan Counter-Strike skal spilles, så altså, der er sådan lidt mere med bedre bølgelængde i, hvordan det skal være. Han tilføjer også meget nyt, hvad jeg kunne lære, altså lære fra sig til os andre. Han er super, har super meget dedikation, du ved, han er god til at se demoer, han er god til at huske sin utility, han er god til at lære fra sig. Og så, altså, så ja, han er
Ja, altså, så det kommer jo også, hvis man er god til at lære fra sig, så er man også god til at give kritik. Han er ikke bange for at give kritik, men han lader det ikke hobe sig op, så sådan ser han fejl, så nævner han det sgu, og det er lækkert. Så på den måde, der får vi lært rigtig meget af ham. Og så lærer vi jo selvfølgelig også ham nogle ting på den måde, så det virker bare som om det hele det spiller bedre lige nu i hvert fald. Om det er honeymoon period, det skal man ikke kunne sige, men der har i hvert fald været lidt mere consistent resultater, og vi har slået nogle bedre hold, og så har vi stadig nogle gange de der, hvor vi taber til hold, så vi selv ser os bedre inden. Men det prøver vi stadig at få fikset nu. Eller det prøver vi at få fikset, fordi det er som om vi er stadig bedre mod gode hold. Ja. Okay, og så så hvad hedder det? Har du så spillet nogle flere lands, så du spillede Ty Party i september sidste år? Og hvordan var forventningerne til det land? Kan du ikke lige også lige nævne det lineup I spillede med der, så vi lige er up to beat med om det er sket før efter sige og hvordan og hvorledes, hvor vi er henne i på tidslinjen her? Det er så mig, Ronik, Migo, Lordi og Lilja. Og så har jeg, så er vi jo Konkel som coach nu i stedet for Benno, hvis for nu når vi kommer under Ignite, det var med Ignite det her. Ja, så det var der var I lige, der var det var sådan der hvor det skiftede fra Pulsive til Ignite. Ja, altså ja. Det, vores forventning var jo selvfølgelig ikke at vinde det overhovedet. Vores forventning var at komme ind til det og så prøve at lave nogle upset hist, altså sådan ja her og der, og så se hvor langt man kan komme på det. Ja igen. Der er lidt kritik til admins. De har jo så valgt at dele det op i masse grupper. Det må have været fire hold, eller tre hold, eller så, hvor to af dem går videre. Og så skulle den dårligste etter og den bedste toer møde hinanden. Hvilket man på... Ja, det lyder jo fint nok. Men det, de så ikke har tænkt over, det er, at når næsten alle andre kampe, de bliver 16-0 i grupperne, så kommer den dårligste etter og den bedste toer, de kommer så til at møde hinanden igen ud fra gruppe, fra den samme gruppe. Så vi ender med at komme på førsteplads i gruppen, hvor vi vinder over Sørby. Og så er første playoff kamp, der skal vi møde Sørby. Ja. Så I ender med at spille en bedste 1 først mod Sørby, for så spille en bedste 3 mod Sørby lige bagefter. Nej, det var også en bedre 1. Ja, det var også en bedste 1. Okay. Ja, men fordi de vandt den, så gik de videre i upper bracket. Fordi de var kommet videre fra gruppen som toer. Så den første kamp var egentlig ligegyldig. Ja. Så teorien skulle bare spille den anden. Altså, ja. Det var lidt mærkeligt. Det var en BO2, hvor at man kan sige, at det endte ud i at være en BO3, hvor de havde en maps fordel. Ja. Og det synes jeg var super mærkeligt. Og det var ikke det eneste problem. Det var også, at vi skulle spille på scenen. Vi havde spillet på scenen før mod en af de der... hold, man slog 16-2, eller hvad man slog dem. Så vi har jo fået styr på config og alt det der med på computeren og så, og vi har blevet fortalt, I må ikke skifte noget ud. I skal bruge vores ind i os og sådan noget. Så vi, altså, jeg må ærligt kende, det kan jeg ikke lytte til, så jeg tog min egen ind i os i, og det opdagede de ikke. Men vi har så fire spillere, der havde andre ind i os i, hvor specielt Migo og Liljas ind i os, de kunne nærmest ikke høre noget, og altså, man kunne høre alt igennem deres mikrofoner, så det kunne man ikke fikse. Så det var dårlig lyd og frustreret. Plus, vi skulle sidde og vente det her halvanden time på Sørby, måske klokken 2 om natten, hvor de skulle få styr på deres... Ej, nok en halvanden time. Det føles som fandme lang tid. Jeg står bottleflipper på stream i hvert fald. det tog rigtig lang tid i hvert fald, før de var klar. Så vi fik spillet til klokken 4 om natten, og så skulle man jo op klokken 7:30 for at komme over til landet igen og spille om morgenen. Imens de andre hold, de var taget hjem klokken 12 eller noget, da de var færdige. Der er i hvert fald, altså jeg kan bare huske, at de andre hold har i hvert fald haft meget længere tid til at sove ud og alt det der, end vi havde. Og så skulle vi tilbage igen helt smadret, og så spille mod... Hvor det var det der Struggle Tony, med, det tror jeg altid det er det, de hedder, med Vix og sådan noget. Ja. Vix med ZTV og sådan noget. Og der... Og spiller vi bare dårligt, altså der er ikke særlig god kommunikation og alt det der, og så rører vi ud. Og så sad man sådan lidt med en bitter fornemmelse af, at det ikke var en helt fair måde, det land det blev kørt på, og man var meget tiltet på appen, så sådan... Ja, så man følte lidt, det var ude i ens egen hænder. Ja, og igen, man skulle hjælpe admins, men når man gik op og prøvede at fortælle dem det sødt, så var de bare sådan, det er ude af vores hænder nu, det er bare sådan, det er. Og der blev jeg sgu i hvert fald pissed på nogen. Ja, så de ligger simpelthen alt ansvaret fra sig til deres eget land endda. Yep. Det var også derfor, altså der var mange, der nævnte, hvorfor Konkel han sidder og sviner så meget på Twitter, men det var fandme i orden på det andet tidspunkt. Ja.
Fordi det var godt nok, det var en kæmpe joke, det lagde. Så I endte med at ryge ud i, hvad var det så første runde i lower bracket? Til ja, det burde det have været. Jeg ved ikke, om der lige var en kamp inden, hvor vi slog nogen ud. Det kan jeg sgu ikke huske. Okay, så, så der var flest downs. Var der nogen positive ting ved det lane her? Jeg tror, vi nåede at vinde over nogen. Jeg ved ikke, om der var noget positivt ved det som sådan. Altså, jeg tror måske, vi fandt ud af nogle ting, der nemt kunne, altså på nogle af vores map, daværende maps spillet, at der nogle ting, der nemt kunne blive counteret på noget meget simpelt, og så fik vi lært lidt af det, ikke? Altså, sådan har man det jo altid, når man spiller officials. Man finder ud af, hvad der fungerer rigtig godt, og hvad der virkelig ikke fungerer, når man så sidder og spiller officielt, når det ikke er prag. Ja. Så, okay, super. Yes, så type party, det var, altså, det gik ikke så super godt. Så her i januar, der spillede I så Kicks Gone Wild. Ja. Og ja, lad os så lige et år inden, der tog du afsted med et mix denne gang, tager du afsted med et fuld lineup. Lad os lige høre lineuppet, hvem du spillede med der, og så forventningerne. Jamen, som det første. Da vi havde jo fester med i stedet for Lordi, fordi at Lordis far har kommet til at booke skiferien lidt for, altså lidt for lang tid, og det finder Thomas først ud af på rejsen, eller noget, altså noget den stil, det går. Der er lidt kaos der, som der er lidt ude af vores hænder, desværre. Så vi har fester med. Jeg ved ikke helt, hvad forventningerne var. Selvfølgelig var det jo, igen, det var ikke at vinde det, men at lave nogle opsæt, så prøve at vise, at man faktisk er et hold, der kan finde ud af Counter-Strike. Og så altså, selvfølgelig lade være med at tabe til hold, der under ens eget niveau. Og der fik vi, og det synes jeg, vi gjorde godt med at slå Selfmade og AB. Nej, altså sådan, så man kom ikke til at tabe til de hold, som man forventede, man skulle vinde over. Ja, og så... Jeg kan faktisk ikke huske, hvem vi røg ud til i upper bracket. Hvis jeg ikke husker forkert, var ikke mod Nå ja, okay. Det var Tricked, de spillede mod, ja, okay. Vi spiller mod Tricked, hvor vi får en sindssygt god start, og jeg føler, vi har styr på dem og sådan noget. Men så får de på deres... Det begyndte på deres T-side, så finde ud af, hvad det var, at de skulle counter, altså, eller hvad de skulle gøre for counter måden, de spillede CT. Og så røg det bare ud af vores hænder, og så det var bare det bedre hold. Altså, der er ikke så meget der. Mere erfaring og alt det, kunne afcall og så videre. Ikke super mange strats med fæsser, det var lidt mere individuelt. Og så spiller vi så mod Moondaddy, der er blevet den anden nu. Hvor vi heller aldrig kommer i gang på Nuke. Ja, så... Altså, der... ja. Det var et hold, vi selvfølgelig gerne ville vinde over på daværende tidspunkt, men at vi må også bare erkende, at lige der var de jo også bare det bedre hold og det mere sammenspillede hold. Og der ryger I så ud af turneringen til Moondaddy, ikke? Jo. Yes. Og det betyder så, at I kom i playoffs og så røg ud i lower bracket. Yeah. Så kan vi få nogle ups and downs her for Geeks Gone Wild, hvad du mener, de gjorde godt, hvad de ikke gjorde så godt. Jeres resultater, det var tilfredsstillende, alt det der. Jeg mindes faktisk, at landet kørte fint med altså tidspunkter og sådan noget. Jeg tror, der var lidt nogle små ting, som der altid er, men det er ikke noget, der er som direkte gået ind i min hukommelse, som noget, jeg tiltog over i hvert fald. Så altså ops for mig, det er helt klart, at vi ikke tabte til nogle hold, som var under vores niveau. Og downs, det er så, at vi ikke når at lave et opsæt, altså... Jeg ved ikke, om der har været opsæt mod Moondaddy på daværende tidspunkt, men det var i hvert fald et hold, der sådan, måske ligger lidt over sit niveau, eller på samme niveau deromkring på daværende tidspunkt. Og så taber vi til dem. Det er jo, hvad det er. Det kunne, altså, vi kunne også godt måske have vundet kampen på en bedre dag, eller måske med Lordi, det ved man ikke. Så det, altså, der var, det, der var at tage for det lag, det var, at yeah, vi kunne finde ud af at spille mod de dårlige hold. Det kan vi så ikke den dag i dag. Nej, det har lidt ændret sig. ja, og så kan vi så gå over til at snakke om jeres CC'er og den forbandelse, der ligesom er omkring jer, for nu hvor næste sæson starter, så begynder I på jeres fjerde, eller så er det femte sæson i ECR Main, i streg. Hvordan kan det være? Der er mange sæsoner, der har været kæmpe kaos, og så sådan... Til at starte med, der tror jeg, der er nogle af spillere, der har manglet niveauet til at kunne komme op i advanced. Altså, det er jo bare, hvad det er.
de sidste par sæsoner, 2-3 sæsoner, der har der bare simpelthen været sådan lidt for mange udskiftninger, eller altså noget med, at Mori ikke har sådan en consistent sæson. Og man så bare har tænkt, okay, fuck det. Altså, det er ikke den her sæson, vi rykker op, og bum, bum, bum. Og det er jo lidt sket igen i den her sæson, med at vi har hævet Jeppe sent den, men der er vi så kommet i playoff, og sådan. Og der har vi nogle kampe, hvor vi spiller den rigtig godt. Altså, nogle kampe, vi virkelig ikke spiller godt. Altså, det er helt klart, altså, hvis vi rører ud til, altså, Brute i upper bracket, hvor vi godt kunne have lukket den 2-0, fordi altså, vi sidder og spiller en kamp, hvor vi kom, jeg kan ikke huske, vi får en 14-9 eller et eller andet, og taber 16-14, fordi ja, vi ikke kunne lukke den. På Mirage, ja. Der i andet map. Ja, så bliver det et, der skal vi ud på Nuke, og der bliver vi bare kørt over, fordi det er bare som om, at vi har mistet pusten derefter, og vi er sådan, hvorfor lukker vi ikke 2-0? Og det sker egentlig lidt det samme igen mod 9, men vi vinder vores map, så taber vi Inferno til dem. Så taber vi Mirage til dem, hvor vi igen er foran, ja, 14-7 eller et eller andet, altså et eller andet, altså meget 11-6, 11-5, altså vi har, jeg tror faktisk, at det stod 13-5. Ja, ja, så har stået 13-5 der, ja, I var langt foran det vej. Stort foran, og så kan vi bare ikke finde ud af at lukke den kamp, altså på Mirage. Altså tredje map, der er vi bedre med, end vi var mod Brute, altså der var vi var ikke helt lige så langt nede psykisk. Men jeg følte igennem hele den BO3, at vi spillede bare ikke helt op til vores niveau, heller ikke på det map, vi vandt. Sidste map, det var også Vertigo, hvis jeg ikke husker forkert. Nej, det var første map. Nå, det var første map, okay, ja. Det tredje map var Inferno. Inferno, ja, okay. Vi taber lidt på de mest basic ting, med at de bare sidder og repeaker, så vi ikke, altså det har vi jo lidt lært at spille mod nu, men på det andet tidspunkt, altså det der hoved- og armen-place, det kunne vi bare ikke finde noget counter. Og det er jo helt klart vores egen fejl, at vi røg ud der, det burde vi aldrig have gjort. Så det er jo, så der var vi en kamp for at komme i advanced, og lige nu, der vil jeg sige, der forventer jeg, at vi kommer til at være det samme lineup til, ja, næste sæson af CMA'en, og ikke højst sandsynligt også igennem hele CMA'en. Jeg kan ikke rigtig se, hvorfor der skulle komme ændringer. Nej, så den, der forventer jeg helt klart, at vi kommer til at rykke op, ellers vil jeg være meget skuffet. Det var jeg selvfølgelig også den her sæson, at vi ikke rykker op, men den kommer nok til at ramme mere, hvis vi gør det næste sæson. Da jeg føler, at vi helt klart på en god dag er en af de hold, der burde være bedst i CMA'en. Ja. Og det er ligesom det, der har været den forbindelse for jer i CMA'en, det er jo så det med, at I altid har haft den her femte spiller, I har manglet undervejs. Så I starter så, ja, det er så jeres femte sæson, I starter på her næste gang. Så har I så fokus på nogle nye ting, noget I kan gøre, tage nogle nye indgangsvinkler, eller lave nogle ændringer, eller et eller andet, som skulle hjælpe jer til at så komme op i advanced? Jeg tror ikke, der er en decideret fokuspunkt på, hvordan man lige skal komme direkte op i advanced. Altså, man kunne måske lave en taktik, der hedder, lad os forfit de første fire kampe, så kun nemme modstandere resten af vejen. Hvis man så virkelig skulle gå efter at bare komme i playoff. Nej, så er det mere jer som hold. Har I en ny indgangsvinkel til det? Ikke andet end at blive ved med at fikse vores fejl. For måske få en stærkere mappool. Altså, vi er stadig i gang med at få styr på mappoolen med Jeppe. Altså Jay Romans. Ja. Og når vi har, altså, vi har jo selvfølgelig nogle basic ting på alle vores maps og sådan, men vi skal selvfølgelig komme lidt mere dybt med nogle af tingene. Altså, ja, og så for at tilpasse rollen, fordi til at starte med, der havde vi jo travlt med Fischer, så der røg jo bare ind i Celles roller, men der er nogle af de roller, der måske passer bedre til, at Migo har dem nu, og jeg så har nogle af de roller, Migo har, og Jeppe har nogle af de roller, jeg havde, og altså sådan lidt hister her, ikke? Så det er også lige at finde ud af, hvordan det hele fungerer i en højere enhed. Ja. Så, hvad hedder det? Så I forventer helt klart at ramme i advanced i næste sæson? Ja, det er i hvert fald vores altså målsætning. Det vil alt andet være skuffende for os. Så har I så også spillet DOS 2 ligaen, og I har været med i rigtig, rigtig mange sæsoner efterhånden. Og hvordan har din oplevelse været med DOS 2 ligaen? Jeg vil sige, de første mange sæsoner, vi har været med, der
der har altså helt klart set op som sådan et hold, der var altså lidt i bunden, eller hvad man siger. Altså der var vores oplevelse jo bare været, at okay, hvis vi, der gælder bare at komme ind til hver kamp med, altså sådan, der er nogle hold, der på vores niveau, og så hold, man skulle opsætte. Der har ikke rigtig været den målsætning om at komme top 4 endnu andet, hvis man havde et rigtig godt running. Og vi fik altså opsættet altid en del, specielt AGF-fumper, dem kan vi godt, så nu er det et helt nyt lineup, men vi er rigtig gode til at slå dem de sidste par sæsoner. Det var også det eneste, vi kunne slå sidste sæson, hvor at, vi tabte alle vores kampe 16-14 og tabte alle pistolrunder, og bare ikke spillede særlig gode CS. Så der har vi selvfølgelig et fokuspunkt på at kigge på nogle bedre pistolrunder, vi kan lave. Den her sæson, der føler jeg, at der er flere hold, der er til at tale med, altså nu har vi jo også vist, at i en BO1 i hvert fald, der har vi godt kunne slå Lyngby. Om det er dem, der har en dårlig dag, også der har en god dag, eller om det er, hvad det var, det er lidt underordnet. Men at det hold, der på papiret er den bedste i ligaen, har vi slået. Så vi har det mindset, at vi kan slå alle hold i ligaen på en god dag. Men vi ved også godt, at vi har det problem med at spille mod hold, der er på vores niveau eller under. Så vi også ved også godt, at vi kan tabe til alle hold. Det ændrer sig lidt igennem tiden med, hvad mit indtryk af det er. Nu håber jeg bare, altså i og med ligaen er længere, så håber jeg på, at man kan ja, altså være lidt, sørge for, at man kan være lidt mere stabil i ligaen, og selvfølgelig være stabile resultater, i stedet for at man røver ud på, at man lige har nogle dårlige BO1s. Eller flere dårlige BO1s, som vi havde. Ja, og nu har de så, du har selv nævnt det, nu har de så ændret deres format og puttet mere mediedækning på det, og gøre sæsonen længere og så videre. Hvad synes du om så de nye ændringer? Førhen der var det jo bare bedst af en og så ind i et playoff. Og nu er der lidt mere, nu møder man hinanden to gange og sæsonen er lidt længere og lidt større præmiepulje. Og hvad mener du om det aspekt af Dust2 Ligaen? Ja, for lige at forklare hvad det nye aspekt af Dust2 Ligaen er, så handler det om at man spiller to kampe mod den samme modstander igennem sæsonen, lidt ligesom Superligaen i fodbold, eller der er Superligaen så tre gange, lad os sige vi Premier League. Men hvor der også er udebane og hjemmebane fordel. Det der så er underligt, eller det jeg ikke helt kan finde ud af, hvordan det fungerer lige nu, det er, at hvis man har hjemmebane fordel, så eller hvordan det fungerer, der er udebaneholdet, de banner to maps, så der er fem maps tilbage, og så må hjemmeholdet vælge det map. Og så skal man også knife om side, så du får ikke engang den fordel, at du må vælge, hvilken side du vil starte på som udebanehold, selvom at det er det andre, der vælger mappet ud af fem maps. Så det er sådan, der er meget stor fordel til hjemmebaneholdet, og jeg ved ikke, det virker så er super unfair, føler jeg. Men jeg kan godt se, at det på sådan et længere sigt i ligaen, at det skaber sådan netop den der hjemmebane- og udebanefordel, som man måske kigger ser på i fodbold med og at der er større chance for, at man vinder sin hjemmebanekampe, end man gør i sin udebanekamp. Vi har også vundet vores hjemmebanekamp og tabt vores udebanekamp indtil videre. Og det var, altså, vores hjemmebanekamp var mod bedre hold, end det var vores udebanekamp. Altså, Sigma i forhold til Kinetic. Ja. Jeg kan godt se det, at det er fedt med, at der er måske lidt fordele og sådan noget, og fordele ulemper, men det er også super frustrerende som spiller, at det står, nå, okay, man må bande to maps, og så lige pludselig har du ingen indflydelse på, at man ender på deres bedste map, eller man ender på, altså som man nok har gjort, på et map, der måske ligger lidt midt imellem for begge hold, hvis det var et normalt veto-system. Ja. Så lad os snakke lidt om dine forventninger fremadrettet. Så hvad er dine personlige forventninger fremadrettet, både kortsigtet og langsigtet? Altså i forhold til, altså, kun mig selv, eller ja, i forhold til holdet? Kun dig selv her til at starte med. Altså, nu har jeg jo spillet det her projekt i, altså, eller da jeg startede, det var tilbage i februar 2019, så det er jo 14 måneders tid. Hvor jeg kun har været, altså, hvor vi siger, over et halvt år var det uden ork. Og så, altså, min forventning er som er selv at blive ved med at være i det her projekt, altså, og blive ved med at udvikle sig som spiller, fordi der er stadig mange ting, jeg kan lære, og der er også mange ting, jamen, man kan lære hold, altså lære som hold. Så min forventning er på en eller anden måde bare at grinde lidt stabilt med Ignite for at komme længere op.
Jeg kan også godt mærke på mig selv, at jeg er blevet en bedre Counter-Strike-spiller, og jeg udvikler mig sådan step by step hele tiden. Og så kan man jo, så må man jo tage til den tid, om man får et tilbud. Altså, så må man jo tage overvejelse om den, at om der er noget med potentiale i, men er erfaren i GL, eller om der lige pludselig er løn indblandet, eller hvad, altså hvad end der kan være. Men umiddelbart, så er jeg jo rigtig glad for, hvad det her projekt, og jeg har altså store forventninger omkring, at vi bare udvikler os step by step hele tiden. Så kan godt være, at der nogle gange lige er et skridt tilbage, og så tager man lige to skridt frem. Men jeg, på det sidste føler jeg, at vi har vist nogle, altså har vist lidt, altså vist nogle fremskridt, så når vi stadig taber nogle kampe, vi ikke skal tabe, så vinder vi også nogle kampe, vi ikke burde vinde på papiret. Ja, så det er meget svingende lige nu. Hvad er så dine forventninger om Ignite? Og hvordan I kommer til at klare jer? Både kortsigtet og på den lange bane. Altså kortsigtet, der tror jeg, det bliver ved med at være det der med, at vi sådan hold, som folk frygter lidt at spille mod, fordi vi har det der upset potential hele tiden. Men at man også er et hold, som underdogs måske ikke frygter så meget, fordi vi netop også, ja, jeg ved ikke, om vi decideret thrower kampe, men vi taber det også ofte kampe til hold, der på papiret under vores niveau, selvom det kan være rigtig dygtige spillere, der er på holdet. Så når jeg kortsigtet tror jeg, at vi bliver ved, mere stabil, bliver mere stabile mod de hold, og at vi bliver, altså, rykker stille og roligt op til at blive, ja, altså sådan, ja, tættere på at være et top 10 hold, end bare være et top 15 hold, som man kan sige nu. Og det er også helt klart, altså det vi mangler, det er helt klart stabiliteten, og det der med altid at kunne præstere, eller altså, du vil tage den på, selv på, altså kunne tage sejren selv på en dårlig dag, det er det, vi mangler lidt. Den her stabilitet, for at vi måske kan komme op og ramme top 10. Så målet på lang sigt er at komme ind i top 10? Ja, altså, ja. Det er i hvert fald det første mål, ikke? Så ja. Må man jo tage, for, så når det mål er klaret, så må man stille sig et nyt mål. Og så siger du ligesom lidt, at I skal hæve bundniveauet, før du føler, at I har muligheden for at kunne gøre det. Ja. Ja, det, okay. Ja, det er lidt svar på mit næste spørgsmål. Så hvad hedder det? Så er vi faktisk ved at være ved vejs ende. Så hvis du har nogle shoutouts, hvis du har nogle personer, hvilke personer har haft den største indflydelse for din udvikling som spiller, og hvad gjorde den person for dig, og så hvis flere, så nævn dem. Og ja. Jamen, altså, der er vel lidt af både shoutout til dig, fordi du var den første, jeg har set spille hold CS, og tænkte, det kunne, jeg tænkte faktisk, kæft, det skal jeg aldrig røre ved, der er for mange flashes over på mig, det kan jeg ikke finde ud af, jeg skal bare have W i bund. Men det har åbenbart gjort, at når jeg snakker lidt om, at det der, det ligner, ser helt uoverskueligt ud, så har det trigger Maler til at vise mig nogle ting. Så sådan lidt shoutout til jer to for at få mig i gang med min CS-karriere dengang. Det kan godt være, det ikke, altså det først var, ja, i start af den, men shoutout til jer for det, og shoutout til folk, der gider at være coaches. Man får fandme meget ud af at have en coach på et hold. Det er både, ja, Benno og Konkel, og ja, nærmest shoutout til alle, jeg har spillet med igennem, altså sådan på hold med igennem tiden. Mange af dem er stadig med rigtig gode venner, og det, altså igennem CS, der får man sgu nogle gode venskaber, så man ikke regner med det, altså. Og man selv, om man er socialt anlagt, eller man er lidt asocialt anlagt, så ender man med at få nogle rigtig gode venskaber igennem det. Og det er ikke så, altså, det er ikke, man sidder sgu ikke og keder sig så meget som folk, eller ikke keder sig, men isolerer sig så meget som folk godt tror, fordi man hele tiden har nogen at snakke med på TeamSpeak og sådan. Yes, har du, ja, sorry, bare fortsæt. Shout out til mine forældre for at hoppe nettet i går, da vi sad og spillede mod Kinetic, så jeg kunne skyde 4 med en deagle. jeg er i karantæne med corona her i Hørsholm hos mine forældre. Og nettet er simpelthen så ustabil, at de kan ikke rigtig være på det, når jeg sidder og spiller Counter-Strike. Eller Officials. Så jeg må lagge lidt hister her, hvis det er bare hygge gaming. Så shoutout for dem for at sidde på telefonen i 4 timer, mens jeg spiller Officials. Og for at lave aftensmad til mig. Så har du noget afsluttende, du vil sige, inden vi stopper? Nogen. Ja, altså, jeg ved ikke, som jeg tror, det der, hvis man skal nævne noget om hold CS generelt, så vil jeg sige, at det er super, altså, noget jeg har
erfaret igennem min tid, altså korte karriere, eller hvad man siger, det er sgu, at man kan godt komme ind på et hold med alle mulige forventninger om, at de skal bare kunne tage kritik på den her måde, men man skal jo affinde sig med, at der er så mange personligheder i Counter-Strike, at man må lære at finde en vis form for kompromis, og få det til at fungere sammen, fordi ellers så kommer holdene sgu aldrig til at fungere, og det tror jeg er årsagen, eller det er ret sikker på årsagen til, at jeg har kunne være i samme projekt i 14 måneder nu. Og det er det med at kunne gå på kompromis med hinanden og vide, hvad for nogle ting, der trigger hinanden, og så undgå dem. Og sige kritikken på den rigtige måde, men måske på forskellige måder til hver evig eneste spiller. Det synes jeg folk skal mente, og man skal være tålmodig. Det her projekt har jo både været fedt, men det er også sindssygt frustrerende, altså på det her niveau at spille sammen i så lang tid. Men det har jeg altid gået den, altså... Eller altid har det jo ikke, men i sidste ende har det jo gået den rigtige vej for mig. Jeg er kommet længere ind på den danske Counter-Strike-scene, og det er sgu ikke, fordi jeg sidder og spiller mange pucks og får et holdtilbud. Det er for at starte det selv. Så hvis der er nogen, der ser med, der tænker, hvordan fanden de skal gøre et eller andet, for at bare begynde at blive bare en lille smule et navn, så kan man også godt tage det i egen hænder med at starte et projekt, og så bare gøre alt for at få det personligt til at fungere. Eller hive en coach som Benno ind, som kan holde styr på børnehaven, når det er helt galt. Yes, jamen tak for din tid. Og til jer som ser med, hvis I tak fordi I vil se med. Hvis I har noget feedback eller noget, så er min Twitter DM's open, eller så kan I skrive en kommentar på YouTube videoen. Så tak fordi I vil se med, og så stopper vi det her. Følg mig på Twitter. Giv Rytter et follow på Twitter. Ses mate.